Vent. Hej. Hej. Hej YouTube. Hvem ved jeg ikke? Det her, det er så vores første video på Team Fortress.dk, og vi begynder at lave mange videoer. Jeg har allerede en kanal, som hedder Gameplays for 50, men mig og min ven Lukas besluttede os for, at vi skulle lave en ny. Ja. Og det er så det, vi har gjort. Ja, prøv spot. Vi er faktisk ret gode til TV2 i går, det var sådan, det er nærmest synd for dem. Wow. Okay. Jeg kan godt lide, at han ikke engang tager noget liv, men okay. Og vi så begynder at lave nogle videoer. Hvor har du fået dem fra, Lukas? Hvor fanden har du fået dem fra? Mig? Ja. En skraldespand. Nej, ikke skraldespanden. Den anden. Jeg vandt. Hvor? Man kan sgu ikke vinde sær. Jeg har sgu... Nå, Thijs, mener du min sær pistol? Den byttede jeg jo med dig. Nå ja. Batter. Har du virkelig allerede glemt det? Ja. Hej, Ej, jeg skal have The Epic Killer på. dø nu for helvede. Nej! What the fuck, hvordan fanden kunne du ramme ham? Det ved jeg ikke. Jeg mangler liv, jeg dør. Kom, wow, jeg løber langt som en skav. Okay, og nu tror jeg siger, fuck i lort, mand. Alt muligt, men det er vi simpelthen ikke. Det er bare mig, der er lort i den her bane. Ja, det er jeg også. Jeg har aldrig været god til sådan nogle her baner. Jeg har spillet den 2 gange. Jeg har spillet første gang, faktisk. For helvede, han er jo sparring. Men jeg kan lige vise en ting. Jeg er mega producer i sparring. Jeg har Det prøvet. er nok ikke lige nu, men I know what I mean. Okay. Okay, det var lidt... Han skal overhovedet fortælle om. Det ved jeg ikke. Om kanalen. Spiller mest TV2. Ja. Det er godt, Lukas. Det er kraftedeme god info. Fuck, man. Vi gider os ikke ham, når han er Ikke det. Nå ja, og det er den 23. december. Og i morgen er det... For helvede, Lukas, hjælp mig. Men så ja, jeg kan godt vores lade videoer skal ikke blive enormt lange. den er fejl. Alpernic. Lukas, ingeniør. Okay, du skal under. Nej, så. Jeg har et abehoved. Et abehoved. Fuck, det lyder mærkeligt. Jeg har et abehoved. Jeg tror ikke, at jeg er handicappet. Hvis det er det, du antyder. Nej, der er spare. Nej! Nej! Han spare. Han var klædt som en medic, Lukas. Løb, Lukas!